Mikkel, hvad laver du? Hvad laver du? Mikkel, hvad laver du? Så fjernsyn. Hvad ser du? Jeg ser Alice i Eventyrland. Er det spændende? Ja, det med Ben Stiller. Bliver du ikke bange? Jo. Man bliver meget bange. Ja. Nå, hvad sker der, når du bliver bange? Hvad sker der så? Får jeg sådan mælk ud af næsen. Og så får du mælk ud af Ja, næsen? så får jeg mælk ud af næsen. Ja. Ja. Gør Der er det sådan i det ene øje, det begynder at klø sådan. Okay. Ja. Og så sveder min tand. Din tand sveder? Ja, kun den der. Okay. Kun den, der sveder. Lugter den, når den sveder? Ja, fetost. Okay. Så lugter den. Må vi se den tand? Lige den der. Jeg kan godt se, den lugter. Ja. Ja, ikke også? Jo. Ja. Det er en lugtetand. Ja. Ja. Hvad lugter Feta-tand. den så af? Feta. Feta? Fetost. Okay, kan du godt lide feta? Nej, fordi at det kan min tand. Det er ikke mig, der spiser fedt, det er tanden. Det er tanden. Jeg kan ikke lide det. Og kan du lide din tand? Jeg kan... Nej, Nej, nej. kan jeg ikke lide. Den går på druk. Det er en drugtand. En drugtand også. En fetaspisende drugtand. Hvad siger du? Ja. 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 Ja, hvor får man så den en henne? Dem føder man med. Er man føder med sådan en Ja, man er fødet med sådan en. fetaspisende drugtand? Ja. Okay. Hvad drikker den så? Ketchup. Så drukker den ketchup. Ja. Fetaspisende ketchup drikkende tand. Okay. Og så bliver den også meget stresset, når andre folk griner. Nå, så bliver den stresset. Ja, så vibrerer den. Okay. Hvad siger den til at blive børstet? Den kan godt lide at blive børstet, men det klør bare på den, og kilder, så begynder den at grine. Og så Okay. nogle gange gemmer den så her om bag kindtænderne. Okay. Og så tager det med... Hvad er der, Mi? Vi sidder og snakker om fetaspisende drugtænder. Som er stresset. Må jeg godt få mere vand i? Nej, det må I ikke. Jo. Nå, Mikkel, hvad var det filmen handlede om? Alice i Eventyrland med Ben Stiller. Okay, er den god? Ja. Er der nogen, der dør i den? Nej, Nej. men altså ham der, Ben Stiller, han er lige i gang med at købe nogle tomater. Okay, Kan du se? kan jeg godt se. Ja. Og Alice gav lige hånden. Ja, det kan jeg godt se. Ja. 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 Hvorfor? Har du givet din tand et navn? Ja, Hvad hedder den? hvad sagde du den hed lige før? Det ved jeg ikke. Kan du ikke huske det? Jo, fise et eller andet. Hvad? Fisespisende Fise? feta... Fisen? Ja, det var ikke det, jeg sagde. Feta. Feta Feta-spisende drugtænder. med ketchup. Er det sådan en, du skal tage ud af din mund om aftenen, når du går i seng? Nej, det gør den så. Den går selv ud af din mund om aftenen, når du går i seng? Så ligger den heroppe og sover. Okay. Ja. Nogle gange ligger den her. Ja. Hvordan ser det så ud? Ser det ud sådan, hvis den tager lå. Vågner den så samtidig med dig, eller sover den længe? Nej, altså, Nå. nej, den vågner før mig. Den vågner før dig? Ja, og så laver den morgenmad til mig. Okay, sådan en tand vil jeg også have. Ja, Ja. men den er meget dum. Hvorfor? Fordi at nogle gange Ja. spiser den alt min mad. Så Ej. får jeg bare ikke noget. Så derfor du er så tynd, og uanset hvor meget pizza du spiser, bliver du ved med at være tynd. Prøv at se, hvor tynd jeg er. Jeg kan godt se det. Hvornår skal jeg være farmor? Den er okay. Jeg har også en navle. Okay, hvad hedder den? Den hedder en navle. Hvad kan den så? Den kan pilles i. Og så når man piller i den, så laver den brutlyd. Så laver den brullet. Er det noget, den har øvet sig på? Jamen, den er meget god. Okay. Den har været med i mesterskab for navlebrutning. Okay. Ja. Ja. Hvordan lugter det? Feta. Lugter af feta. Okay, er det ikke enormt irriterende? Hvordan går det med at se din film? Det ved jeg ikke. Det er rimelig irriterende. Er det en god film? Det ved jeg ikke. Ja, den er god. Med Ben Stiller. Med Ben Stiller? Ja. Okay. Okay. Og jeg skal være farmor i din navle. Ja, okay.
så må du godt stoppe nu. Okay, nu, er det ikke sjovt mere? Nej. Jeg skal være helt sikker på, at du bliver irriteret. Jeg skal være en tand til at blive irriteret, for jeg skal se, når den lugter. Okay, så det lugter ikke, når den er irriterende. Nå, nej, hvad var det så? Den kløde? Nej. Den vibrerer. Okay. Kan man vibrere med overkæben? Ja, okay. Men den sover lige nu. Okay, skal vi være stille.